skal komme til. I dag skal vi prøve Vault Loot Only Challenge. Det vil sige, at de eneste, hvor vi må bruge i resten af spillet, skal være fra Vault af. Wow, der var lige en kæmpe eksplosion. På fingrene i den her mega fede taske, som har utrolig mange rum, så du kan se på de her billeder. Og så er den virkelig rar at have på. Find tasken og alt mit andet merch på GoldenJay.dk. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge GoldenJay item shop til 0 til hver 14. dag, så husk at dobbelttjek, der står du bruger den. Mange tak til alle, der bruger min kode, og lad os bare komme i gang med videoen. Og vi hopper faktisk med det samme, fordi der er en vault helt deroppe. Så skal vi så rundt og åbne nogle vaults. Og så håber jeg godt, når vi får nogle akrobum derinde med den. Det er aldrig til at sige. Og der er faktisk 4 vaults på mappen, så vi har altså 4 steder, vi kan gå hen og få nogle våben. Og så vidt jeg ved, så er der vist mindst en af de der rare chests derinde i hver vault. Så må ikke, vi kan få noget af godt loot. Mindre der bare er sniper alle sammen. Men lige sådan shotgun, SMG, måske sniper, så vil altså meget godt kørende. Og til at tage de der NPC'er ud, der går rundt, der må vi så godt lige tage et våben op. Vi må ikke skade, jeg rigtig spiller med dem. Så vi tager altså lige den her shotgun her. Og så får de her dig ud. Så tager vi lige et våben i stedet for, fordi det er altså lidt nemmere at skyde med. Ja, det våben. Så skal det ellers bare gå hurtigt, fordi vi skal altså ned den vault. Der har vi kortet. Så dropper vi. Jeg ved, om det må vi ikke bruge mere. Så skal vi altså skynde os nu, fordi jeg hører, der er en, der er ved at lande. Ret tæt på. Yep, det er lige deroppe. Vi skal altså ned i vaulten, fordi vi ikke bruger andre våben. Så jeg skal ind i vaulten. Og det er lige nu, fordi der er lige deroppe ham, der lander. Så skal vi så poppe noget flowberry mens. Jeg tror godt, vi kan nå. Åh, oh, er det lidt mere flowberry? Så skal vi loot. Sådan der. Lad os se første test. Vi er tactical air. Så har vi en rare test. Så får vi, yep, der er en sniper. Det var det, jeg tænkte på. Og så den sidste test for nu. Det er altså en til AR. Vi har 2 AR's. Hvis de prøver at komme op og få fightet ham mere. Jeg tror, han er herinde. Yep, der er du. Okay, det var første kill. Men vi kan ikke tage dit loot, i hvert fald ikke din våben. Du har haft healing, måtte vi. Jeg kan godt tage det. Jeg kamera, det skal lige tage helt stille. Og løb ud for at se en der vault der. Det er jeg totalt ligesom i et helt nyt merch. Og hvis ikke du tjekker det ud, så hop ind på jakolen.dk og tjek det ud. Reklame for merch. Men lad os prøve op til launchpanden der, hvor vi bare flyver hen til jeres næste vault. Yeet. Vi skal faktisk hen mod stationen derovre. Ja, den vogn, der er tættest på. Og overvej lidt at lande dernede og så tage en bil, fordi altså, vi har ikke set mange andre ting. Der er en dernede, der kigger på mig. Det kan jeg ikke så godt lide. Åh, hvis der må være. Vi kan prøve at snipe hende. Og for 116. Ej, tæt på. Men vi skal væk, fordi vi har altså ikke nogen shotgun. Så hvis hun først kommer tæt på, så er det altså ikke så godt. Så indtil videre er det en okay start med den. Altså ingen shotgun, det er virkelig ikke godt. Så jeg håber, Walton derovre har nogen. Jeg bedre våben. Jeg kan faktisk høre skud, det er ikke så godt. Lad os se, om det var her, eller er Walton stadig lukket. Jeg har fået skudt nogen NPC'er med den. Ej, der har været en derinde. Hvad laver du? Den så meget godt. 290 headshot. Åh, det er sikkert dig, der var inde i vaulten noget. Hvad er du for den der mega gode gun med den? Lad os gå ind og se, om vi kan tage herinde. Har en pistol. Ellers er der ikke så meget spændende. Lad os prøve at tage pistolen med. Vi har 3 forskellige våben nu. Og så skal vi faktisk bare skynde os videre til den næste vault, fordi altså, storm, den er ved at lukke ind. Den næste vault, den er altså helt herude. Så vi har en lille smule travlt. Og så er den fjerde vault, som vi også skal tjekke. Den er altså helt hernede. Den er heldigvis inde i zonen. Det er meget godt med den. Altså et pænt langt stykke. Og tage herfra og hele vejen derned uden shot. Gun. Det tror jeg ikke kommer til at gå. Og hvis ikke vi finder en herop, så må vi bare nøjes med de våben, vi har. Så vi kan få et win med pistolen, den der tactical lager og sådan en sniper. Og der har også været nogen deroppe. Please, der lægger en shotgun ind. Ej, der er stadig en. Hvad er chancen? Jeg skal bare ind i vaulten. Jeg må køre. Skyd efter mig. Vi skal bare ud her. Og så er det ind i vaulten. Der er ingen sikker inden. Det er virkelig, virkelig, virkelig ikke godt. Nu begynder stormen at lukke. Jeg tror, vi tager den der Thunderburst. Så det er farligt der. Nu er så steam op nu, så den der en, der er stadig tæt på. Så må vi hellere tage vores bil igen. Den er her om bagved. Ind i den. Og så lad os prøve at se, om vi kan nå helt vejen ned dertil. Jeg syd på kortet. Selvom jeg tvivler virkelig meget på det. Jeg har også kun 22 liv, så hvis I kan finde en medical, det kunne være meget rart. Er det en, der løber der på broen? Hvis I skal sidde. Oh. Det var fedt nok, hvis det havde ramt headshot, men det er lidt svært, når der ikke er skub på. Ingen gang skub kunne vi få på ind i vaulten. Så uheldig er vi. Den her bil må bare ikke gå i stykker. Nu er der low fuel. Det er heller ikke så godt. Og så en med medalje tæt på, kan jeg se. Og der er en bunker længere frem, der er ved at åbne. Og der er ikke mere der. Det skal vi så meget lige ud på poppet. Er der også fodtræden? Er han lige oppe på den anden side? Yep. Jeg tror, at vi kan få ham. Oh, kom her. Nice, det var endnu et kæld. Så tror jeg lige, vi skal ind og snakke med dig, fordi så køber vi altså lige et par shockwaves, så vi har 6 stykker. Så tager vi minis med, og så skal vi ellers bare hen til bunkeren derovre. Eller ikke bunkeren, vaulten hedder det. Og det er den sidste chance for at finde en shotgun. Ej, vores bil løb tør for strøm. Burde så meget have taget en bil der, men vi kan ikke lige tænke på. Så må vi jo bare løbe resten. Eller så skal vi lige høre en bil her. Det kan man jo godt gøre. Men det er altså lige derovre, så jeg tror altså bare, vi løber. Og lige det sidste stykke, tager vi en shockwave. Yeah. Og der har været en, kan jeg se. Der har altså været bygget lidt. Jeg tror, vaulten det her om bagved. Oh.
Det har ikke været åbnet. Så skal jeg så lige have fundet det der keycard der. Hvor er det så henne? Lige der. Nice. Jeg tror bare, vi dropper vores minis i stedet for. Det skal gå ret stærkt der. Så nu åbner vi vaulten. Vi lader som vi bruger den med DRK-ben her. Og nu åbner den. Så er det altså sidste forsøg. Shotgun, please. Ej, der var ikke nogen. Og heller ikke der. Sidste test. Nope. Der var den heller ikke. Tager vi minis med, og tror bare, vi tager den der. Så lige tage en klosterkast. Så det bare løb ud. Inden vi springer i luften. Vi får gå for det her, yes. Spise nogle korn. Spise noget kål. Og tager lige to æbler, så skal vi ellers bare afsted. Så skal vi så prøve at finde det her spil her uden shotgun. Hvilket bliver meget svært, men jeg tror ikke, det bliver umuligt. Så vi må give det et forsøg. Og i en. Heldigvis er zonen okay tæt på. Men der er ikke min medalje lige deroppe. Lad os plukke op og tjekke det ud. Ja, se derovre. Jeg tror, hun sidder nede i bunden og healer. Yep. Tror du væk igen? Og der er ikke noget, vi kan bruge her. Eller jo, shotgun der, men vi må ikke samle den op, desværre. Og herinde der er der en gatekeeper. Den må vi heller ikke tage. Og se en lille burst. En, der er skudt bagfra. Og se en lige derop. For tæt på. Ej, jeg missede. Så der er fight nu. Yep, kom så. Please. Ej, så går du op. Jeg er så færdig her. Yeah. Vi skal lige en lille tur væk, ellers så er vi helt færdige. Så får vi nogle minisager. Nice. Og så. Ej, vi var så tæt på. Hun overlever med 16 liv. Så tager vi keycardet. Så lad os se første vault. Og så please lad os få en shotgun i det her game her. Lad os se engang. Der var, altså en shotgun. En frenzy. Så har vi hold up gatekeeper. Altså nu får vi kun shotgun, eller hvad. Sidste test herinde. Pistol. Så tror vi gør sådan der, så vi tager jeg gatekeeper med. Så lige får poppet der mælket her. Så tager vi det flugt, vi ser. Og lige får poppet dem. Og så får spacet, sådan, så vi får så meget selv som muligt. Så vi ellers klar til at fight nogen nu, fordi nu har jeg faktisk en shotgun. Så lad os hoppe ind i bilen, og så bare tage videre til ja, næste vault. Faktisk en spiller der. Han får 20. En, der er meget god, det der. Og ramt. Og ramt for 100. Ej, jeg løb tør for mats. Jo. Så please, giv os en shotgun. Ja, ligesom i sidste game, det var sindssygt fedt. Det skal vi er så heldige at se. Der var ikke nogen shotgun. Er vi her? Der er en frenzy. Det kan vi arbejde med. Så der er banan. Den kan vi lige spise med det samme, fordi vi stod pænt meget selv der og siger bosser ud der. Vi kan altså laser nogle gange. Og vi har også fået en R, kan jeg se. Og chok, skal vi også tage med. Den der Thunderburst, tror vi tager i stedet for ja, den der. Men lad os bare tage den med lige nu. To spillere her. Det var et kæld. Så den derop. Det var endnu et kæld. Super. Og så bliver der fighter derovre. Det er mit kæld om lidt. Kom så. Det er chok, vi derhen. Er det ikke det værd? Den her Thunderburst, den er altså sindssygt laser. I forhold til, ja, den her tactical her. Den er okay med den. Den skulle altså en anelse spredt. Vi fik der lige på det sidste skud. Nice. Jeg tror, vi tager minis med i stedet for. Ja, den fordi, ja, Thunderburst, den er alt det, vi behøver. Den spiller der. Var rimelig hårdt. Yep, det var endnu et kæld. Har du sådan noget spændende? Det har du ikke rigtigt. Så ikke de bedste spiller, vi har mod indtil videre med den. Altså bare roligt, de skal nok komme. Nu kan jeg se, at forholdet derude, den er altså ude i stormen, men lad os lige gå og tjekke den alligevel. Så jeg kan huske, at nogen har været inden, fordi der er stadig fodtrin. Yep, altså en guard der. Så har vi en til her. Det var ham med kortet. Vi får gå for de her flugt, hvad vi siger os. Så snupper vi kortet med, og så ellers bare ind her. Kan vi lige få en gate på shotgun? Det kunne være så luksus, men det er ikke sikkert. Første test. No, der var big shield. Og et til Big Shield. Og den der. Der var en nemmest, I sagde jeg. Der var altså ikke noget, vi kunne bruge. Så det er bare ind i bil igen. Og så er dem, der er taget videre. Og en der på motorcykel. Så her. Han får 24. 22. Og jeg er bare shock wave derhen. En, der har vand. Så får vi lige poppet et Big Shield. Nice. Shock wave. Yeah. Frem. Du er meget stille. Du havde både water og fire. Sindssygt nok. Altså, ikke dernede. Jeg tror, det er hende, der har medalje. Og senere kommer løbende efter hende. Så bliver snipet. Yeah. Det gjorde pænt ondt. Så. Det er lige dem, der er taget væk, fordi vi har kun 40 liv. Og de finder et medkit, det kunne være luksus. Og bandager. Det er en start. Så der er korn og kål. Perfekt. Så skulle vi meget gerne få fuld liv, fordi jeg tror, kål det giver altså 20 liv. Så nu får vi op til 95. Det kan vi også. Og så har vi majsene der. Altså 5 liv. Nice. Så har vi altså ja, alt det hele, vi skal bruge. Strøm kommer også nu. Så det er bare afsted igen. Den spiller der. Det var meget stille. Det er bare endnu et kæld.
Så der er fight. Ej, det var ikke held. Vores ny en. Og for 38. Men igen, 68. Yay! Ja, nu er en fight der. Jeg prøver at få healet lidt. Ikke sikkert, vi kan nå det. Men giver stor alligevel. Okay, nice. Og så en 2 medaljer her meget tæt på. Han får 120. Jeg tog sådan sindssygt lidt. Vi gør sådan der. Yay! Så bliver jeg så lige taget væk, fordi jeg bliver ramt en til gang. Så er jeg totalt færdig. Og det går jo ikke. Og hop. What? Så tager vi fall damage. Hvad sker der for det? Please, der er været noget healing her. Er der flowberry? Det er altid noget. Vi måske satse med en. Vi burde gå ned i vaulten hernede. Eller bunkeren. Jeg er så sikker på, at der sidder en. Så jeg næsten ikke lyst til det. Men lad os prøve. Det ser tomt ud lige nu. Hvad med det her rum herinde? Er der kone der? Nej, der sidder ikke nogen. Det er super. Jeg har faktisk også et mælkhætte. Lad os lige få poppet det. Inden zonen den bevæger sig igen. Og nu flugger vi på 5 shield. Ikke med den. Så tager vi bandager med. Det er bedste healing, vi har med den. Sådan er det. Strømmen rykker om 3 sekunder, så vi skal bare afsted nu. Kan du lige give os et big shield? Det kunne du ikke med den. Vi tager det med. Der er et mælkhætte. Super. En der er meget gerne fight. Kan vi skudde ned. Du tog 16 fall damage. Zonen begynder at rykke nu, og altså 3 personer tilbage nu. Åh, yeah. Så er det bare afsted. Ind i næste zone. Prøv at sætte mig her. Vi skyder dig ned. Så tager du pilen væk, eller hvad? Ser sådan ud. Og så. Jeg rammer for 23. Opa. Nej. Så får vi en tredje. Det var noget nogle spillere. Men hvis du er der til andre talenter, så skriv ned i kommentarfeltet. Og lad os bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.